Lårene ser tæt ud hele vejen rundt. Og så kan man se den der var forskallet af fra start af. Der var sådan en fin kant på begge låge. Yes, asken. Og så tror jeg måske, da jeg fandt fejlen, fik stenen taget ud. Og der mangler en pakning. Det har der altid gjort. Man kan faktisk se det på bagvæggen her, at der har været luftstrøm den vej ned igennem bagom stenen. Og jeg kunne også se det på asken nede i bunden, da jeg tog det ud. Så måske fejlen er fundet. Det håber jeg. Så ved jeg ikke, hvad der lige herinde, hvad der sker der, men et eller andet skal jeg lige kigge på. Og så var jeg uheldig, da jeg tog stenen ud, så den får jeg bestilt en ny af. Ja, vi prøver lige med det.